Hej og velkommen til Hattrick. I dag er vi taget på besøg ved El Capitano, Erik Marksen. Velkommen til, Erik. Tak skal du have. Har I nyt fridagen her i forbindelse med landskampspausen? Eller har du? Jeg skulle lige til at sige. Det har været dejligt. Der var en fødselsdag ved min aldrende farmor, og der har været en festuge i Aarhus, hvor vi også lige var nede i et telt og fået et par fadøl. Så der har været plads til lidt af hvert, og det er altid skønt. Et par dage fri. Det er det. Ja. Der bliver ligesom lavet op igen ovenpå nogle hårde uger, kunne jeg forestille mig. Ja, det gør der. Man får mulighed for at koble af på en helt anden måde, end vi har haft i det her tætte program. Ja. Så jeg tror, at det er godt både for krop og sjæl at komme lidt væk og få fornyet motivation og energi, og så komme tilbage igen. Så det er kommet belejligt i virkeligheden med det her afræk? Ja, det tror jeg, det er. Altså, det, jeg tror som godt, vi kunne have spillet videre på fuld skrue op i hovedet, men jeg tror, at mange i truppen havde godt af også at kunne hvile lidt. Både de 3 dage, vi har haft fri, men også de 4 dage op til, og om nødvendigt så et par dage her i starten af den her uge også, for at blive fuldt klar til det, der venter os. Det bliver ikke mindre intenst, end det har været. Nej, det står jo i kø, kan man sige, og vende, og det er faktisk lidt det, vi skal tale om i dag, Erik. Ja. Sidste år var jo yderst succesfuld. Kronet selvfølgelig med en fantastisk sejr i pokalfinalen, men jo også deltagelse i top 6 i slutspillet, der i medaljeslutspillet. Og det betyder jo måske, at der nu mere end nogensinde før er noget at leve op til, både for jer som spillere, men også for Randers FC som klub i det hele taget. Mm. Hvordan har du det egentlig med det, at der både fra fans og medier og selvfølgelig også sikkert internt er forventninger om, at I skal klare godt i år? Jamen det rører mig ikke, at der er pres fra medier og egentlig heller ikke ret meget fra fans, for jeg tror, at jeg tror, som du selv nævner, at så er det internt fra, at den største skuffelse vil komme, hvis ikke vi lever op til det, som vi tror, vi kan. Ja. I en klub som Randers, der er vi jo ofte, og nok også i år, og også bare sidste år, begunstiget af, at der er mange objektive faktorer, som vi kan påberåbe os og sige, jamen prøv at høre her, vi hører måske egentlig i virkeligheden ikke til i den ende, og der er så mange hold, som med rette kan sige, de skal ende foran os. Ja. Så derfor står undskyldningerne ligesom i kø over for både fans og medier, hvis det skulle glippe, ikke? Som gør, at man ligesom kan sige, stop stands, ikke? Det kan I ikke forvente af os. Men når det så er sagt, så ændrer de faktorer ikke en dyt ved, hvilke forventninger vi har til os selv. Og jeg synes, at vi har en super god trup, altså et super godt hold, og vi har holdt fast i mange af dem, som var med til at spille en rigtig god sæson sidste år, så forventningerne er naturligt høje internt. Og det, ja, hvad gør det ved os? Det gør ikke så meget andet end at det gør måske lige en my mere ondt, når vi tager en fodboldkamp i år, end det nogen år har gjort. At vi det bliver ikke sådan en euforisk stemning, fordi at vi vinder 4 ud af de første 5 kampe. Der ligger man selvfølgelig en lidt anden baseline i forhold til, hvad forventer vi af os selv, og når vi så klarer det eller præsterer bedre end det, bliver det så sådan helt euforisk, som jeg sagde. Og det, der kan vi godt mærke på hinanden, og i år tror jeg, at den der sæsonstart, vi fik, det var ikke noget, der sådan hyldte os ud af den. Det var, jeg vil ikke sige forventet, men håbet, at vi kunne lægge sådan fra land. Og der er en kæmpe stor tro på, at vi internt, at hvis ikke at det hårde kampprogram spænder ben for os i form af skader og tabning af kræfter, så er forventningerne, at vi bliver mindst lige så gode, som vi var sidste år. Men har det så i virkeligheden en positiv indflydelse på jeres, hvad skal man sige, motivation, som optakt til den her sæson? At I kan selvfølgelig gå ind til sæsonen med en vis selvtillid og tro på egne evner, men jo også det her med, jamen,
Kan I spille mere frigjort af den grund, eller er det noget, der kommer til at hæmme jer? Hvad? Nej, det, jeg har ikke et indtryk af, at forventningerne hverken fra omverdenen eller dem til os selv har hæmmet os, eller gjort, at vi spiller mere frigjort. Jeg har et indtryk af, at vi har en trup lige nu, som er rimelig immun over for det, og også rimelig immun over for, om der sidder mange mennesker eller få mennesker på lægterne. Ja. Og sådan noget. Jeg synes, at vi har vist os i stand til at præstere, når vi ved, at det for alvor gælder, så kan vi have en lidt anderledes udfordring med måske at ramme det helt høje niveau også, når alle ikke lige er 110% friske, og der måske lige er roteret en 3-4 stykker. Og altså sådan, ja, jeg synes, der har været en tendens til, at vores toppræstationer ligger, ligesom når vi har haft mulighed for mentalt at forberede os på, nu er det for alvor. Og nu er det en af de helt vigtige kampe. Så der er det måske et udviklingspotentiale i forhold til til også at præstere søndag efter en stor kamp om torsdagen. Ja, ja. I hvert fald på samme niveau, som vi nogle gange ellers har præsteret. Nu har jeg glemt, hvad du spurgte om, Henrik. Så det var... Ja, men det var noget med motivation, men vi kommer faktisk ind på det der lidt senere i forhold til den der udfordring, der kan ligge i det her med søndag, torsdag, søndag osv. Ja. I og med, at sæsonen sidste år var så god, så har det jo betydet, som du også selv er lidt inde på, at i år så byder sæsonen for Randers FC også på det europæiske eventyr. Og det fylder jo kalenderen godt ud med rejsedage og kampdage osv. Hvordan har det været for jer indtil videre? Det har været sjovt, tror jeg, og spændende og lærerigt. Altså, det var fedt at have Galatasaray på besøg her, men det var ikke så, det var måske lige knap så stor en oplevelse, som det var at skulle en tur til Istanbul. Det der indebærer alligevel lidt flere anderledes ting, end vi har været vant til. Ja. Men det var en super fed oplevelse at få lov til som hold at skulle rejse til Tyrkiet og spille ned til en kæmpe stor by og med politieskorte frem og tilbage og ingen tilladelse til at forlade hotellet og ja, et utal af Galatasaray-fans, man kunne se fra bilerne på vej til og fra serien. Altså, det synes jeg var en speciel og sjov oplevelse. Ja. Afgjort. Ærgerligt, det ikke endte bedre, men det var det isoleret set de oplevelser, der ventede os og ventede os. Det var super fede. Men det gav selvfølgelig også nogle udfordringer i forhold til, at det er svært, og det kræver, at man virkelig holder tungen lige i munden, hvis du skal kunne toppræstere torsdag, og med de udfordringer, det også indebærer i form af rejsetid, og vi var hjemme klokken 5 om natten, eller sådan noget, til natten til fredag. Det udfordrer livet ind på ens døgnrytme, og man får det godt, at du får sovet 6-7 timer, inden du skal med ind til træning, men det er så stadigvæk på andre tidspunkter, end du er vant til, og det ødelægger lidt for dagen efter, og hvordan du har det, og så er du stadig lidt træt om lørdagen, og sådan. Så der Men der er jo både, altså der er jo et fysisk aspekt i det der. Det er der, ja. Men der er også et mentalt aspekt. Ja. Har I altså jeg forestiller mig jo som spiller, er der måske nogen af jer, der tidligere har haft nogle af de her oplevelser, enten fordi man har været med landshold eller ungdomslandshold, eller har prøvet at spille europæisk før med andre klubber. Ja. Men som klub er det jo forholdsvis uprøvet land for Randers FC. Ja. Hvilken lærdom tager I med jer fra nu? Har det jo bare været nogle indledende runder indtil videre. Er man ude sådan og få gode råd af klubber, man ved har år efter år deltaget i det her? Eller hvordan trækker I lærdom ud af det? Det fik vi. Det var vi ude at trække inden. Ja. Vi havde et oplæg først af trænerne, og så havde vi med spillertruppen et oplæg med en head of medical, Dave. Et eller andet, som har været chef for det over i FCK i mange år, og han fortalte os om både hvordan ugerne kommer til at forløbe, og selvfølgelig hvad vi kan gøre, og også hvad der ligesom bliver gjort fra trænerteamet. Det var så, han havde så snakket med trænerteamet forudgående, ikke? Og de havde måske diskuteret om, hvordan og hvorledes kommer det til at se ud. Så det klædte han jo også selvfølgelig på til, og prøvede at fortælle os om, hvor vigtigt det er, hvor afgørende det er, at vi optimerer alle processer. At fridag er noget, man godt kan se langt efter. Det kan godt være, at der er en dag, hvor der ikke er som sådan er træning på programmet, men
Men så var det hans klare befaling at møde ind, og du kan cykle 10-20 minutter. Ja. Du kan få massage, du kan lægge dig i et spabad, der er altid noget, du kan gøre for at optimere. Og, ja. Og har du små børn, så er det som minimum forskellige soveværelser. Og, helt optimalt set, så måske et hotelværelse fra torsdag til søndag, hvis du kommer hjem, så du kan optimere på sådan nogle af de parametre. Ja. Og det er jo det er sådan nogle ting, som han prøvede at klæde os på til, og det giver altid god mening, men jeg synes først, at det var for alvor var, da vi prøvede det efter den Tyrkiet-tur, at man finder ud af, at det er sådan set alfa og omega, og nu lå jeg selv svært ved at sove efter kampe, så på den måde tænkte jeg, at det kommer til at passe mig ganske glimrende, at vi skal flyve en 3-4 timer og køre i bus et par timer også og sådan noget, ja. men jeg kunne også godt mærke, da klokken blev 4, at nu var jeg ved at være træt, og så var der stadig 2 timer til at lå hjemme i sengen, ja. og sådan, så at der var nogle ting, okay, det kan godt være, at jeg til næste gang skal overveje, at jeg ikke bare holder mig vågen hele vejen, men så få sovet et par timer i flyet om muligt. Ja. Og alle sådan nogle ting, ikke? Altså, ja, sørge for måske at have forberedt dig endnu mere, efter du tager hjemmefra, så maden er ligesom er lavet, så du kommer hjem. Der kan være nogle alle mulige ting, ikke? I hvert fald, men det man i først og fremmest fik øje for, det var, at det er ikke for sjovt, når han siger, at det kræver både øvelse, men at det også kræver, at man virkelig gør alt, hvad der står i ens magt, for ellers så mister du 5-10%. Så der var noget om snakken? Ja, jeg synes jeg oplevede, at det var udfordrende. Nu skulle jeg ikke engang selv spille i Silkeborg om søndagen, men jeg kunne godt mærke på min krop, at den var ikke i gear, som var torsdag aften. Men det er vel det, man kan sige, som hvis der er noget, man kunne gå og bekymre sig om i forhold til den her europæiske deltagelse, så er det vel, hvad det kan have af omkostninger i Superligaen. Ja. Jo, alt efter, hvis det kan de jo jonglere på mange måder, sådan set, og jeg ved også, at Superligaen er altafgørende for Randers FC, ja. så det, jeg tror også, det kommer til at afhænge af, hvordan og hvorledes spænder det af med de her europakampe, ja. Og det første, tager vi de første tre, så er jeg ikke sikker på, at det bare bliver dem, som kommer til at være alt overvejende i fokus. Men jo, afgjort, det er det, der kan være udfordringen, og det bliver da næppe en fordel. Selvfølgelig kan det være, at man kan finde et europæisk tempo, eller du kan udvikle dig ved at blive testet på endnu højere niveau, som kan give noget. Men jeg kan ikke sidde her og garantere, at det kommer ikke til at have nogen indflydelse, og vi kommer bare til at blæse videre, som vi ellers ville have gjort. Men jeg tror ikke, at udfordringen bliver mental. Altså, jeg tror, det bliver der nogen udfordring, så er det fysisk, og der tror jeg som sådan, måske nok, at de har ret i, at vi kan mere, end vi tror, og det er også et spørgsmål om at vende sig til eller acceptere, at du måske ikke er 100% flyvende om lørdagen inden søndagskamp, men vide, at du skal nok være der søndag eftermiddag, og du skal nok kunne løbe de meter, der er påkrævet, også søndag eftermiddag, selvom du måske i løbet af lørdag tænker, jeg er lidt småtræt, men altså sådan, at have den der viden om, at det kan du sagtens præstere med, og at det gør det ikke helt umuligt at vinde fodboldkamp, bare fordi du ikke har det helt ens i benene hver eneste gang. Så det tror jeg, som nok skal gå, og nu her i den første periode, så der kan det også næsten være en fordel for os, at vi dels skal møde nogle andre, som også er ude og spille i Europa, men også nogle store klubber. Ja. Så der er i hvert fald nogle mentale aspekter der, som man får hjælp til. Det kræver ikke en doktorgrad og vide, at det bliver nogle store vanskelige kampe mod Brøndby, FCK og Midtjylland i særdeleshed, ikke? Så det er forholdsvis nemt at blive sat op til den. Ja, der ved du godt, at den kommer du ikke til at køre hjem på 80%, og det er der ingen for. Nu kan man til at tænke på, Erik, i forhold til det her med, du nævner, hvor forskellig oplevelsen var mod Galatasaray herhjemme kontra i Tyrkiet. Mm. Har I som ældre spillere, har I eller påtager jer et lidt større ansvar i forhold til, der er en del unge spillere i truppen, som man måske kan forestille sig kunne være noget lettere at påvirke af den der stemning, man møder? Gør I noget der? Nej, det gør vi. Det tror jeg, som ikke vi gør. Jeg forsøger at gøre det samme, som jeg gør. Og som jeg også nævnte tidligere, jeg har mit indtryk af den her trup, at det
det der skal meget til, for folk de bliver hæmmet af atmosfære eller af pres eller tror ikke det den fornemmelse har jeg virkelig ikke, og det skulle fra de helt unge og hele vejen op og så lige med Gals, altså Ivor selvfølgelig også, det var også en stor opgave for os alle sammen. Der var ikke nogen, tror jeg, i truppen, der måske har spillet kampe af den kaliber. Måske nogen af vores udlændinge, men ellers ikke, tror jeg. Så det vidste vi selvfølgelig ikke lige helt, hvad vi gik ind til dernede. Nej. Men det var en stor oplevelse, og min fornemmelse var ikke, at det var fordi vi blev intimideret af kulissen, at det endte med at gå galt for os. Det var det sådan ikke. Det var fordi vi mødte et godt fodboldhold, som havde et gear mere i perioder. Det synes jeg ikke i den henseende, men jeg har ikke oplevet, at det er nødvendigt, at man gør. Nej. Man gør en masse ekstra. Opleve, at det er nødvendigt, at man er lidt ekstra efter søndag eftermiddag i Silkeborg, ikke, end det er nødvendigt dernede. Ja. Ja, okay. Lige for kort at vende puljen her, som starter den 16. tror jeg, er det ikke allerede? Torsdag næste uge, ja. Nu vil jeg ikke begive mig ud i udtale her, men der er et rumænsk hold og et tjekkisk hold, og så lige AZ Alkmaar, den tør jeg godt. Ja, ja. Fra Holland. Hvad er dine tanker? Der må ligge nogle point at vende, tænker jeg. Det er bestemt også min forventning. Ja. Med risiko for at blive voldsomt meget klogere, når vi får set lidt på dem, og når jeg får talt med nogle af dem, som har tænkt sig at sætte sig lidt ind i, hvem det er, vi skal møde, fordi jeg kender dem ikke for alvor, udover at vide, at AZ Alkmaar garanteret er et godt fodboldhold, og de hollandske hold, dem tror jeg er gode. Generelt set, Ajax har set rigtig dygtig ud sidste par år. PSV sendte Galatasaray ud på røv og albuer, og Feyenoord rumpebærede også Elfsborg. Så ved jeg ikke, hvor mange hollandske hold ekstra, der er med, men det kunne godt tyde på, at de er dygtige. Ja. De to andre vil jeg vurdere, at måske noget lignende også. Ja. Men på baggrund af, hvad vi præsterede mod Galatasaray, hvor relativt tæt det trods alt var, så vil jeg sige, at så vil jeg vurdere, at vi har muligheder mod dem alle sammen, og så deltid på hjemmebane. Ja. Så det er nok noget med at nappe et par sejre, helst tre på hjemmebane, og så se, hvad vi kan få med fra udebane, sådan klassisk internationalt. Så jeg ved ikke så meget om det, men jeg bliver skuffet, hvis vi bliver sidst i den pulje, det må jeg sige. Okay. Jamen det er fedt. Ja. Vi glæder os i hvert fald rigtig meget. Ja. Nok om Europa. Ja. Nu vender I hjem i dag fra landskampspause, tænker jeg, første træningsdag efter det. Yes. Og så på søndag, der vender FCK på hjemmebane. Det ser ud som om FCK de har fundet en rytme, som det kører godt for dem. Det må man sige. Hvad får dig til at tro på, at det kan lade sig gøre og hente point på søndag? Jamen, jeg synes også, at vi er gode, og som jeg nævnte tidligere, at jeg synes, vi har en historik med at kunne præstere rigtig godt, når der ligger store kampe og venter, og nu har vi haft den fordel at have haft 14 dage her til at kigge frem mod FCK, så alle kommer til at være tip-top tunet, og der har vi bare set gode ud, synes jeg, i lang tid, og vi har også de sidste par gange, vi har haft besøg af dem herude, og haft godt tag på dem. Nu er det, som du selv siger, en anden størrelse, end det var i sidste sæson, og det kan nemt blive svært, og det kan jeg også, man kan ikke udelukke, at de viser sig at være for dygtige, det må tiden vise, men de skal i hvert fald være dygtige, hvis de skal skåle under os herude, så det, der får mig til at tro på det, det er, at jeg synes, det er ved at være, med undtagelse af Galatasaray, så synes jeg, det er lang tid siden, at vi har tabt, når vi sådan har været enige om, og sådan sagt, okay, det er nu, nu er det altså nu, og nu sætter vi alt ind på at få et resultat her, og det er overbevist om, vi kommer til at gøre på søndag. Ja. Okay. Jamen, så må vi jo ned og stå og råbe lidt på jer. Ja, der er ikke andet for.
lægterne. Ja. Det var godt, Erik. Det var alt for nu. Ja. Pøj, pøj med alt det, der venter. Tak skal du have. Og det var alt for nu. Jeg håber, I ser med igen næste gang, vi smider et afsnit op af Hattrick.